Hvad betyder det for dig som leverandør, at dine kunder fremover vil bede om e-fakturer? På lang sigt skulle det gerne betyde, at fakturering for dig bliver både nemmere og billigere. Samtidig vil den automatiske betalingsmodel til e-fakturerløsningen øge chancerne for, at dine fakturer bliver betalt til tiden. Men på kort sigt kan det dog være forbundet med lidt opstartsarbejde, helt afhængig af, hvilket økonomisystem du anvender og hvilke moduler der er tilkøbt. Hvad skal der til? Dit økonomisystem skal kunne danne og sende en e-faktura. Sender du i dag e-faktura til det offentlige, ja, så er denne del givet på plads. Kundens CVR-nummer skal indgå i e-fakturen. Det vil sige, du skal kunne indtaste kundens CVR-nummer under kundeoplysningerne, og nummeret skal udlæses i fakturafilen. Det er da ikke et krav i forbindelse med e-fakturer til det offentlige og understøttes derfor ikke af alle økonomisystemer. E-fakturer skal sendes enten til det fælles ERN-nummer eller direkte til kundens CVR-nummer, såfremt økonomisystemet understøtter dette. Er du i tvivl om dit økonomisystem lever op til disse krav, så kontakt din programleverandør og forhør om mulighederne. Ønsker du at foretage en testforsendelse, står vi meget gerne til rådighed. Såfremt dit økonomisystem ikke pt. Kan danne e-fakturer, kan en midlertidig løsning være at anvende en tastselvservice. Der findes forskellige webportaler, hvor fakturaoplysninger kan indtastes og derefter sendes som e-fakturer. Vi har testet følgende portaler med gode resultater. Truelink.dk, Fakturaservice.dk og Sproom.net. En anden midlertidig løsning kan være indskanningsbyråer. Fakturer printes på normal vis og sendes derefter til indskanningsbyrå, der scanner bilaget og konverterer indholdet til en e-faktura. Eftersom løsningen rummer scanning og konvertering, er den ikke uproblematisk. Der vil være en risiko for, at ikke alle informationer når korrekt frem til modtager. Vi vil således anbefale indtastning på webportaler. Vi har testet 3 indskanningsbyråer og har følgende anbefalinger i forbindelse med brugen af disse. Faktura Danmark og Faktura Service. For disse to gælder, at modtager ERN og modtager CVR-nummer tydeligt skal fremgå af forsendelsen. Indsendes fakturer i PDF via mail, så skriv gerne ERN og CVR-nummer i emnefeltet. For så vidt angår datascanning AS, er det meget vigtigt, at modtagers CVR-nummer skrives ud for ledeteksten deres reference på fakturaen. Dette var en kort gennemgang af, hvad e-fakturer til kunder i DLBR-rådgivningen betyder for dig som leverandør. Ønsker du at vide mere, så klik ind på www.o90.dk/e-fakturer. Her vil du også kunne finde kontaktinformationer.